Ja, lad mig starte med at sige, at jeg fortryder alt. Og begynder at tale om film i 5 minutter og klippe et filmklip om, som man holder meget af. Det er ikke nogen særlig god idé. Jeg havde sådan tænkt mig at vise sådan en lang, smuk sekvens, og så tænkte jeg, nej, prøv at høre, venner, det holder slet ikke. Det er ondt. Det er rigtig ondt. Der er nogle mennesker, der har brugt utrolig lang tid på at lave en eller anden film, og så er der en eller anden tosse, der stiller sig op, hakker det ud i små bidder og prøver at fortælle om det på en eller anden indlevende måde. Det fungerer ikke. Og så alligevel, så har man sådan, jeg har i hvert fald sådan en indre lille drillepind, der siger, lad os nu bare, fordi det her filmklip, eller den her scene fra den her film, holder jeg rigtig meget af, så det vil jeg rigtig gerne fortælle om. Og lad os prøve at tage den sådan helt. Det er en klassisk western. Det er en western, der hedder Once Upon a Time in the West fra 1968. Den fik den fantastiske danske titel Vestens Hårde Halse. Det siger sådan lidt om, hvordan den danske oversættelse er. Den er instrueret af Sergio Leone, som er den rare mand til venstre. Han ligner lidt Orson Welles, med musik af Ennio Morricone. De to har virkelig den grad været stand til at kunne skabe nogle fantastiske filmoplevelser ved at kombinere billeder og musik. Ah, er det ikke den der film med Charles Bronson? Jo, det er det. Og den film med Henry Fonda. Faktisk den eneste film, hvor Henry Fonda han fik lov at spille ond. Henry Fonda han var fuldstændig deprimeret over altid at skulle være så god og så glad. Her han led. Ingen af de tre er med i det klip, jeg vil vise noget om her og fortælle om her overhovedet. Det er i virkeligheden filmens hovedperson. En helt anden. Filmens hovedperson, det er luderen. Det er luderen, spillet af Claudia Cardinale, som kommer til byen fuld af håb. Hun er her i 1968, der er hun 29 år. Hun er italiensk films helt nye store håb, fordi Sophia Loren, hun er taget til Hollywood for at lave film der. Hun ankommer, og det er det klip, hvor hun ankommer til en lille by, står af toget. Hun har levet af at sprede benene i New Orleans i rigtig, rigtig mange år, og er nu kommet til et nyt liv, fuld af forventning. Står af, smiler og er glad, fordi hun er blevet gift med manden heroppe, den rødmossede Ed McBain. Han er enkemand, han har 3 børn, den sidste kunne vi ikke finde noget billede af, bor lidt ude i ørkenen i noget, han kalder Sweetwater. Og hvad vi ved, men hvad hun ikke ved, er, at han er død. Børnene er døde. Børnene er brutalt blevet skudt ned af Henry Fonda, som ser en lille dreng i øjnene og skyder ham. Men nu står han stadigvæk af toget, fuld af forhåbning, kigger sig omkring. Og det er det her klip, der er så fantastisk. Hun står på stationen og venter, fordi hun regner med, at hendes elskede, eller hendes elskede søn, skal komme og hente hende. Hun står utålmodig. Folk de forsvinder langsomt, og hun står og tænker. Hun står og kigger på uret. Uret på stationen, hun kigger på sit eget ur og undrer sig. Var det ikke i dag? Var det ikke her? Var det ikke her, min lykke skulle have været gjort? Jo, måske. Men så tager hun ligesom en beslutning. Hun siger til sig selv, jeg kan ikke stå her og vente. Nu er jeg kommet så langt. Nu er jeg kommet væk fra New Orleans. Jeg er kommet væk fra de beskidte laner og det tåbelige liv, jeg havde før. Jeg må videre. Så hun går ind på stationen, og hun går ind og taler med stationsforstanderen og siger til ham, jamen, hvor skal jeg finde en drosje? Hvor kan jeg komme videre? Og det, der er fantastisk i den her film, det er, at i stedet for at hun går gennem stationsbygningen, og man ser hende gå ud af døren, så er klippet helt store filmiske højdepunkt, at instruktøren har besluttet sig, at vi går over taget på stationsbygningen, og hun går faktisk her med 2 flinke mænd, der bærer hendes tasker ud på nye eventyr, Once Upon a Time in the West. Og det her billede er ikke særlig godt, men det handler jo i virkeligheden bare om, at vi ser, hvordan den her nye verden, det nye Amerika, er ved at blive bygget op. Hvordan folk de knokler i støvet og bygger civilisationen op af den tørre ørken. Hun sender sig ved siden af Sam, som skal køre hende ud til Sweetwater. Han spørger, hvor hun skal hen, det fortæller hun. Sådan er hun. Han griner, siger Sweetwater. Det er jo kun en tosset iger, som vil kalde sådan et tørt sted i ørkenen for Sweetwater. De tager afsted, de kører, og så er der nogen, der tænker, ey! De der klipper i baggrunden, dem kender jeg sgu da. Ja, det gør man, fordi lige præcis de her klipper, de her billeder, det er en hyldest til John Ford, til filmen Diligencen, som er skudt præcis det samme sted. Filmen ender
som alle andre gode westerns, med opgøret mellem den gode og den onde, den grusomme, det er en anden film, men de står her, konfronteret Charles Bronson overfor Henry Fonda, og det er det.